Og velkommen til Papskovers præsentation af Dixit. I Dixit starter du med en hånd på 6 billedkort, og hver runde tager en af spillerne rollen som fortæller. Som fortæller vælger du et kort fra din hånd, og du siger en sætning, som du mener passer til kortet. Det kunne f.eks. være den store kærlighed. De andre spillere vælger et kort, som kan passe til fortællerens sætning og lægger kortet på bordet. Herefter blandes kortene, og de lægges i en række med billedsiden opad. Alle spillerne, undtagen fortælleren, skal nu prøve at gætte, hvad det var for et kort, fortælleren lagde ned. Det er den måde, spillerne tjener point på. Fortælleren får også point, hvis spillerne gætter på hans kort, men han får ikke nogen point, hvis alle spillerne gætter på hans kort. Udfordringen for fortælleren er altså at finde en sætning, der balancerer imellem at være rammende association, men uden at være en oplagt beskrivelse. Herefter får alle spillerne et nyt kort, og en ny spiller bliver fortæller. Dixit slutter, når bunken af kort er løbet tør, eller hvis en spiller når op på 30 point. Så enkelt er Dixit.